Decibel, det er forholdet mellem to effekter. Og den nemmeste måde at kigge på det, det er at se en tabel, og den kommer her. Du kan se, at hvis effekten er én gang, altså samme effekt, så svarer det til 0 decibel. Hvis effekten er fordoblet to gange, ja, så svarer det til 3 decibel. Hvis effekten er firedoblet, så svarer det til 6 dB. Og en tidobling af effekten svarer til 10 decibel. Og sådan fortsætter det. 100 gange effekt, det er 20 decibel. 1000 gange, det er 30 decibel. Og 10.000 gange, det er 40 decibel. Det er meget vigtigt her at bemærke, at denne tabel kun gælder for effekt. Hvis vi reducerer effekten, så skal der et minus foran decibelangivelsen. For eksempel, hvis du reducerer effekten 10 gange, det svarer til minus 10 decibel. Hvis du halverer effekten, så svarer det til minus 3 dB. Vi tager et eksempel på tavlen her. Jeg har tegnet en forstærker, og forstærkeren den forstærker med 6 dB, og jeg skriver plus 6 dB. Det er forstærkningen. Lad os prøve at sende noget effekt ind i forstærkeren. Vi sender 100 milliwatt ind i forstærkeren. Hvor meget kommer der så ud i den anden ende her? Lad os prøve lige at se tabellen igen. Den kommer her. Og der kan du se, at 6 dB, det svarer til en firedobling af effekten. Der kommer det firedobbelte ud, og det vil sige, at der er 400 milliwatt, fire gange så meget effekt, der kommer ud, som vi sender ind. Forstærkningen er plus 6 dB. Det næste eksempel er en attenuator, altså et dæmpeled. Vi sender 1 watt ind i attenuatoren, og vi aflæser på attenuatoren, at den dæmper 10 dB. Jeg skriver her minus 10 dB. Og spørgsmålet er så, hvad kommer der ud i den anden ende, når der er en dæmpning på 10 decibel? Vi prøver at kigge på tabellen igen. Den kommer her. Og som du kan se, 10 decibel, det svarer til 10 gange. Altså, der kommer 10 gange så lidt ud her. Der kommer 0,1 watt ud i den anden ende. Altså det, der svarer til 100 milliwatt.